om jeg nu skulle betække, så ville han rekommendere, så var det Ficelli. Ja. Og så siger han Dalvini. Og så siger jeg, om jeg nu har en hest, som du siger, er bare skruerfæl. Her skal jeg da tage Dalvini, som har bukhus. Nej, det kan blive bra. Og den rekommenderer det. Ja, men bukhuset, så jeg sagde ikke til mig, at den der har tendens til bukhus. Det så jeg jo selv. Og så blev han i Jesper, hvor han troede, han talte med sådan en dumhoved, hva'? Ja. Og så blev han helt, så sagde det måste jo blive en super kombination. Dårlig bar og bukhus. Så blev han virkelig super på mig. Det er bra, så kan vi længe lidt på langsiden. Og så sagde han noget andet også helt ud i det blå. Så tænkte jeg også, ja, det er tur, man vil noget.